Så er vi på Roskilde Festivals sekretariat. Roskilde Festival laver jo Karrierekanonen sammen med P3, Bandakademiet, Koda og Spillesteder.dk. Og vi vil lige gøre opmærksom på, at du stadigvæk kan nå at uploade dine indslag til os. Det gøres på dr.dk/kanon. Men nu skal I lige have en rundtur her på Roskilde Festivals sekretariat. Vi er på produktionskontoret. Her har vi Marie. Hej Marie. Hej. Du laver jo præproduktion på Karrierekanonen, når vi kommer i gang med det. Ja. Yes. Vi skal ned til det allerhelligste, musikbookerne. Hov, hvad er det? Det er en lille hilsen fra Metallicas bassist, Rob Trujillo, da de spillede på Orange Scene i 2003. Det gik vist ud over en dør til det lokale, han sad i, men sjovt er det da. En mixerpult, der sidst blev brugt, i hvert fald i 92 på Orange Scene, blandt andet til DRD's lysshow der. Jeg var der selv, det er mange år siden. Nå. Og nu jeg siger mig selv, så skal vi da lige hilse på hinanden. Jeg hedder Jakob, og jeg er projektleder på Karrierekanonen for Roskilde Festival. Her har vi det allerhelligste. Det kan være, at vi lige skal banke på. Hej Rikke. Hej Jakob. Jeg går lige ind og viser det allerhelligste. Rikke, hun er jo musikchef her hos Roskilde Festival. Men, og hun har vist ret travlt for tiden med at booke nogle rigtig fede bands. Der var nogle fede, der blev offentliggjort i går. Tjek lige roskildefestival.dk. Vi kigger lige lidt videre her. Der er nogle CD'er, der bliver lyttet på. Der kommer cirka 3.000 om året til Roskilde Festival, og der bliver lyttet på det hele. Nu er vi ved CD'er, så er det ikke sådan, det foregår. Når det er Karrierekanonen, der skal I så uploade på dr.dk/kanon. Det er rent elektronisk, og I har indtil søndag den 28. februar.